står ud. Det ser så meget godt ud. Hvad? Efter den rasler. Det vil din far. Nej, det var det ikke, jo, det er det. Ja, men altså. Hvis du bestiller en af flere, så sparer du for meget. Det tog en alder. Ja, tak. Og så går han ud. Bare det præcis over her. Der koster 45 for ny, ikke? Så vi købte en ny. Woohoo! Kæft, du går langsomt, Sander. Du gør det hurtigt, Mikkel. Hvem var det? Hvem var det? Han kan tage med hurtigt. Øj, jeg er en lille tørbasse. Ej, mudder for ham. Vi bare filmer ham helt rigtigt, sådan her, når han står. Det er mig mudder. Ja, ja. Men jeg kan også bare klippe det ud. Nej, nu satte du ud og køber på Nikolaj, eller Daniel. Ja, han kører også hurtigt. Så kommer han hurtigt. Ninja. Sander kan bare ikke være med. Det er ikke dumt ud, det der, det er jo ikke galt. Nej, nu kan Sander derud. 11 år vinder verdensmesterskabet. Man kan sagtens køre på en 125. Man skal bare lige kunne nå ned i starten. Hoppet og det hele. Ja, han er oppe på toppen godt nok.